Hej 7. B. I morgen, tirsdag, der skal vi arbejde videre omkring taler. Vi er nu kommet til den afsluttende del af forløbet, hvor I selv skal producere en tale til jeres konfirmation. De her, der ikke skal konfirmeres, I skal skrive en takketale til jeres forældre eller til jeres familie. Forløbet det har taget igennem en introduktion til taler, en analyse af dronningens nytårstale, arbejde med appelformer, Toulmins akkumulationsmodel og metaforer. Og det er selvfølgelig ikke for sjov. Den viden, I har tilegnet igennem det her forløb, det skal I nu til at anvende. Og for at der er den her røde tråd, vi altid snakker om, så skal I nu selv til at være kreative. Juhu! Og der er frie tøjler, og I bestemmer stort set selv, hvad I skriver om. Det kan være erindringer, både gode og dårlige, små historier, som er søde, eller blot en takketale til jeres forældre. Der er meget få krav til den her tale, I skal til at skrive, men I skal for så vidt muligt forsøge at anvende Toulmins akkumulationsmodel. Det er ikke nok at sige, at mor hun er sød. I skal fortælle, hvorfor mor er sød. I skal simpelthen komme med belæg for jeres påstand. Start med at skrive en brainstorm, hvor I kommer med 2 til 3 påstande, og derefter belæg, som I vil anvende i jeres tale. I skal skrive dem ned. Derefter vil jeg gerne have til at tænke over, hvilke appelformer I skal anvende, og hvorfor I vil anvende de her appelformer. Og til sidst, forsøg at bruge metaforer i jeres tale. Når vi møder ind onsdag morgen, går vi i gang med det samme. Det er ikke et krav, at I laver brainstormen sammen 2 og 2. Det kan være for at inspirere hinanden. Vi har en halv time, og på den halve time skal I starte på jeres konfirmationstale. Det er langt fra sikkert, at I alle sammen bliver færdige, men det gør ikke noget. I har 20 minutter til at skrive i, så få skrevet så meget som overhovedet muligt. Det her det er blot et udkast. Når de her 20 minutter er gået, så vil jeg rigtig gerne høre nogle af jeres taler på klassen. Her er nogle forskellige gode råd til at holde en god tale. Det jeg gerne vil have, at I har fokus på, det er, at I skriver i talesprog. Giv det et personligt præg og brug humor og nogle erindringer. Få nogle søde historier indover. Og til allersidst vil jeg gerne spille en sang for jer, som måske kan give jer lidt inspiration. God arbejdslyst.